Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag skal vi se, hvor langt jeg kan komme i ranked i, Fortnite Reload Ranked. Nå, lad os bare komme i gang. Og jeg må ikke få noget hjælp af nogle af mine venner. Jeg må kun spille solo. Så lad os se, hvordan det går. Kan lige kigge shoppen her, mens vi venter. Ja. Ikke så spændende. Jeg håber snart Cold Snap kommer i shoppen. Jeg kan ikke lige skrive noget i kommentaren, hvis det er kommet. Sådan, eller har været der, så jeg lige ved det. Det var bare, jeg vil nemlig gerne lige vide det, hvis det er kommet. Ja. Yeah. Nej. Jeg tænker, jeg tager... Nå, lad os se, hvordan det går. Det er også virkelig lang tid siden, at jeg har spillet det, så det kan være, at jeg er lidt dårlig. Nå, lad os se det. Og mit internet, det er lagget lige nu. Nå, lad os se, hvordan det går. Sådan der. Tænker, vi lander på tankstationen her. Hey. Der lander en vågen. Der. Sådan der. En død. Hey. Hvor bliver jeg skudt henfra? Skidt på. Nej, der er ikke rigtig noget der, jeg vil have. Måske... Nej. Ja, måske den der shotgun. Der. Der var en mythic chest her. Okay, den vil jeg ikke have, men jeg vil gerne have shockwaves'ne.
Så tænker jeg, efter vi lige har lootet hernede, så går vi ind og pusher til det. Tilde Towers. Nej. Nå, så skal vi have en... der flyver. Sådan der. Der. Hold da op, et dårligt aim, jeg har. Hihi. Hey. Sådan der. Den anden player løber der. Hey! Hey! Bro. Hey. Hop, man. Bro, han laser mig bare for sygt, mand. Crazy. Jeg tager hunting med. Til at lave nogle snipes. Hvad er det? Nej, det skal jeg ikke have. Sådan der. Deroppe sidder der en. Fuck. Det er tæt på. Altså, vil han godt blive headshot-sniper ham deroppe, eller hvad? Det tror jeg gerne lidt, han vil. Fuck mit... lort. Mit aim, mand. Man kan godt se, at jeg ikke har spillet i særlig lang tid. Men jeg har det stadig 5 kills. Det er fint nok. Men... det kan godt have været bedre. Ja, her. Sådan der. Nu tænker jeg bare, at jeg går ud og late partyer og sådan noget. For farmet mine materialer op. Og en flowberry fish. Bro. Lad være med at prøve at lege med mig. Det er bare. Lad være med at prøve nu. Ej, hvor er der nu? Det gider jeg ikke at tage mig. Hvorhen? Deroppe er der også noget. Altså, hvor er der nogen herinde deroppe? Bliver fandme træt af det. Går og skyder, men der er ingen, der gider at vise sig.
loot drop. En airdrop. Kom til mig. Kan I ikke lige skrive i comments, hvad er jeres yndlingsvåben? Mit er nok guldspas. Guldspas. Nå. Ser man det? Skar. Nå, jamen, der er en, der skød. Hvorhen? Hvor blev han skudt hen? Den her vej ved.
Nice. Victory Royale. Kom nu lidt, brormand. Kom nu lidt. Hihi. Ja. Første game, første win. Jeg ved, hvor mange procent jeg rører op. Unrank til Silver 2. Okay. Det tænker jeg er fint. Det tænker jeg er fint. Ja. Nå, jeg tænker, jeg spiller et game mere, og så må vi se det. Hvor og hvad rank jeg kommer i. Hvis jeg ikke snakker så meget, så er det fordi, jeg er koncentreret her. Nå. Lad os se, hvordan det går i det her game. Okay, bro vil danse med mig. Det er da også fint nok. Jeg kan dabbe. En fly girl. Heather. Right foot up, left foot slide. Nå, lad os se, om vi ikke kan få et til win i det her game. Jeg tænker bare at pushe så meget som jeg kan, og så må vi se bare, hvordan gamet går. Ja, nå, men altså jeg kan se, der er nogen her, lige hernede ved, eller derom ved, som jeg har tænkt mig at gå ned og push, men jeg har tænkt, jeg ser om jeg kan holde mig lidt på afstand, først se om der er nogen dernede, sådan, så jeg lige kan, der i luften. Hvor bliver jeg skudt fra? Okay. Jeg tror virkelig, man kan skyde efter mig, hva'? Ui. Gemmer sig virkelig derom, hva'? Død. 200. 38, 25. Er det mit kill, det der? Død. Shish. Fuck. Her det er en af de der dernede. Tæt på. Der står jeg. Nå, lad os se, hvor han er. Sådan der 110.
Jeg har ikke nogen af jeres skud. Hvad gør jeg? Hernede, jeg har dræbt en. Please, siger han. De har jeres skud. Det med noget. Godt. Godt, de er jeres skud. Hvis de ikke havde, så havde jeg været lidt kugt. Ej, der er sgu da mange, der er døde hernede. Hold da op, der er der nogen, der bliver fyret på hernede. Ja, airdrop. Der er en der, som jeg tror gerne vil over fingrene i airdropper. Fucking sticking bananas. Ey. Slap af. Sådan der. Et ticket. Der sidder en dernede. Cracked. Der kommer en. Det er hende. Det er ham fra lobbyen. Vi har danset med. What's up, bro, man? $200. Fucking. Okay. Jeg har kun én sniper på LF. Ej, det gider jeg ikke. Hvad så? Min bror han sagde. Jeg må slappe af. Endnu et kill. Jamen, jeg synes, at de her, de er lidt ringe. Altså. Ej, seriøst. Det er fucking bananer. Jeg har fuld match af at dræbe folk. Der er nogen her. 30. Jesus Christ, man. Hey, bror man. Rolig nu. Fuck. Rolig nu. Jeg ved godt, livet er hårdt. Nej. Men. Derfor skal det ikke gå ud over mig.
Okay, skal man til at kalde dig for cheaterbot, eller hvad? Det er da crazy cheat, det der. Er der ikke en shot? Jo, der er en shotgun der. Ja, nu skal jeg bare have noget liv og nogle skud og sådan noget. Jeg ser, om jeg kan komme over til der, hvor jeg døde. Det vil være virkelig godt, hvis jeg kan. Men jeg skal lige styre bare med. Hvad er det til? Ja, jeg så for noget her. Ja. Der er en. Ja, kom. Jeg har nærmest ikke nogen bullets. Ja. Så skal vi lige grabbe den. Smide den der. Shotgun skud. Stjæler en med kill. Hunting. Der. Sådan der. Der sidder en dernede. Men hvorhen, det ved jeg ikke. Det. Jeg skal ned. Jeg vil godt læse en sniper.
Jeg har heldigvis high grounden. Cracked. Løber. Kom nu lidt. Kom nu her. Lille ven, jeg gør dig ikke. Skid på bogen. Skid på. Skid på. Kom nu lidt. Kom nu lidt, mand. Kom nu lidt. Nå, lad mig se, hvad... Silver 3 kom jeg i. Kommer jeg højere? Silver 3. Silver 3. Det er fint nok.